Jeg hedder Leyland Barker. Jeg er CEO og founder af Titan Containers AS i Danmark. Vores grundlag er at levere container til opbevaringsformål. Det er sådan, at container er fortrinsvis billige og meget brugbare i mange måder til firma, privat, som du ser her rundt omkring, til self-storage. Vi har gjort det gennem de mange år med at være pålidelige og at tænke på fremtiden. Vi tog en beslutning et par år siden, at vi skal være mere grøn. Det vigtigste er, at vi begynder at forbedre vores CO2-footprint. Vi skal væk fra fossil fuel, ikke kun Titan, men hele verden, og det kan ikke gå hurtigt nok. Hele vores mission og vision startede med, at vi gerne ville være mere CO2-neutrale i Titan Containers. I den forbindelse fik vi mulighed for at købe det her site, som vi så har renoveret og bygget om til et container- og self-storage depot. Hele tanken har været at bygge det måske første grønne containerdepot i Danmark, måske i Europa. I den forbindelse har vi brug for indkøb af trucks, og der har ProTrucks været vores vejleder hele vejen igennem processen. Alt den data, vi kan hive ud herfra i form af opladning på trucks, hvor store anlæg har vi brug for til at lave den daglige drift. Det kan vi så bruge på vores videre rejse til vores andre containerdepoter rundt omkring i hele verden. Titan Containers er en virksomhed i rivende udvikling, og ProTruck og Titan har haft et virkelig spændende samarbejde de seneste år. Vi kan se kommunikationen både med Leyland og Christian er fantastisk. De forstår os, og vi forstår dem, og derfor har vi udnyttet de kompetencer, vi hver især har, og fået skabt et virkelig stærkt samarbejde. Den løsning, vi har leveret her hos Titan, det er trucken, I ser bag ved mig, en Carrier. Carrier er en leverandør fra Italien, som vi har et rigtig godt samarbejde med. Det er trucks af højeste kvalitet. Det er en smidig truck, lille venderadius, og sådan selvfølgelig på el, hvilket eliminerer alt, hvad der hedder CO2-udslip, og igen hjælper dem med deres grønne omstilling. En investering for os i det her er meget langsigtet. Det er ikke 2, 3, 4 år, det er 10, 15, 20 år måske. Så er det vigtigt, at vi starter nu med at lave den grønne omstilling. Vi er godt i gang med processen. Hvem i verden har et depot, self-storage, værksted, som er 100% solar? Alle her kan sige, ja, den er bare grøn. Simpelthen. Det kan ikke være grønnere. Hele vores mission med at blive mere CO2-neutrale, det er jo lige så meget både for os selv, men også for vores kunder. Mange andre kan også tilbyde self-storage opbevaring, men hvis vi både kan tilbyde self-storage, og vi også kan spare miljøet på CO2-aftrykket, så er vi i mål med det, vi ønsker. Titan er inde i en rivende udvikling, og vi hos ProTruck synes, det er fantastisk at få lov til at være med på den her rejse, både her i Danmark, men også internationalt.